Greenpeace rullede i aftes den røde løber ud, da fire aktivister kunne forlade Vesterfængsel efter 20 dages varetægtsfængsling. Det er alt for lang tid, mener generalsekretær i Greenpeace og ægtemand til en af aktivisterne. Det var en fredelig manifestation, en protest, som næppe kan betegnes som hård kriminalitet. 20 dages varetægtsfængsling, det er jo helt ude af proportion. Og han bakkes op af 7 juridiske eksperter. En af dem er advokat Helle Lockdam. Greenpeace-aktivisterne, de har lavet en fredelig og, kan man sige, flot aktion, der påpeger nogle vigtige problemer. Så hvorfor skal de varetægtsfængsles, og hvorfor skal de varetægtsfængsles i 20 dage? De juridiske eksperter, heriblandt også tidligere justitsminister Ole Espersen og professor i retsvidenskab Ole Krag, antyder, at politiet har hævnet sig over, at Greenpeace gjorde grin med sikkerheden under den højt profilerede middag. Men det afviser Københavns politi. Det er jo noget rigtig sludder fra ende til anden. Altså, når folk har overtrådt strafloven, så er det engang politiet og anklagemyndighedens opgave at retsforfølge det. Og der er ikke tale om hævn. Aktivisterne snød sig ind til middagen ved hjælp af falske papirer, og chefanklageren understreger, at proceduren er helt efter bogen, når der blandt andet er tale om dokumentfalsk.